Morten Rulkær, det lykkedes med en 1-0 sejr. Jeg så en rørt Rudi efter kampen. Hvordan har du det? Ja, jeg må sige, at jeg er dybt rørt. Et års arbejde, hvor vi har kæmpet for at få bygget klubben op, og vi rent sportsligt har hungret efter succes. Det, der sker i øjeblikket, det er fantastisk. Jeg er meget, meget rørt over, at spillerne leverer, som de gør. Vi havde en målsætning om at komme i top 4, men vi vidste, det ville blive svært. Og det, der sker i dag, det er jo helt vildt, at vi kommer med i oprykningsspillet. Så stor cadeau til spillertruppen, stor cadeau til trænerteamet, stor cadeau til fangruppen. Alt spiller bare, og det er det, der gør mig rørt over, at det hele bare falder i hak det hele. Og så vil jeg gerne tilegne den her sejr til hele fangruppen i 93. Jeg var i gav de sidste 20% hver eneste kamp, og det er derfor, vi er 1-0 i dag, så jeg var meget rørt, da jeg kom ud til her i dag. Hvordan bliver det for en vinterpause nu? Vi har fået FCK i pokalen, og vi er oprykningsspil til foråret. Altså, jeg havde et mål med 93 om, at vi skulle være en klub, folk lægger mærke til. Nu vil bare sige, at vi viser os frem i pokalen, skal med FCK. Vi kommer med i oprykningsspillet, og nu har vi et fantastisk forår, hvor vi bare kan udvikle holdet yderligere. Vi kan lave de unge spillere endnu dygtigere, og de gamle de kan løfte, så jeg er meget, meget fortrøstningsfuld for det næste halvår. Rulkær, tak. Tak.